Velkommen til video fra Burvester Profis. Jeg viser til, hvordan I installerer vores Smart Lock Secondary Easy i døren. Normalt har I stadig en mekanisk profilcylinder installeret i jeres dør, men dette vil blive udvidet på et senere tidspunkt. Når du åbner døren, vil du bemærke en stulpskrue på siden. Denne skrue er ansvarlig for at fastgøre din mekaniske profilcylinder. Den skal ud en gang. For at gøre dette har du brug for en skruetrækker, krydskærv, helst PH2. Og så aktiverer I det hele fra jeres dør. Derefter placerer I det hele her ved døren for at få det til at fungere. Drej skruen mod venstre ved at dreje den mod uret, modsat urets bevægelse i en venstre omdrejning. Begynd med at trække skruen ud af indstikslåsen en enkelt gang. Sørg derefter for, at cylinderen er i den rigtige position, så du kan trække den ind eller ud af låsen uden besvær. For at gøre det, drejer I blot langsomt jeres nøgle. Træk samtidig, og cylinderen vil begynde at bevæge sig imod dig. Nu trækkes håndtaget udad fra cylinderen. For at gøre dette skal du løsne indstillingsskruen med den medfølgende insektnøgle. Så du tager cylinderen og indsætter den i døren, så den vender udad og passer korrekt ind i låsen på døren. Luk døren en gang. Tag fat i styrthullet. Sørg for at placere døren korrekt igen og stram den derefter en gang til for at sikre, at den er ordentligt lukket. Vær omhyggelig med at stramme den tilstrækkeligt, så den ikke åbner sig utilsigtet. Dette vil sikre, at døren forbliver lukket og sikkert på plads. Vær venlig at sikre, at du kun strammer skruen med fingrene. Skub fedtet i det ydre håndtag og skub det helt op til 1 mm afstand fra beslaget. Greb fat i undbrakonøglen og stram det hele igen med en fast og sikker bevægelse, så det sidder godt fast og ikke løsner sig. Montering af Sequentry Easy Cylinder er super nemt. Det tager kun et øjeblik at sætte op. Tastaturen fra Sequentry Easy kan anvendes inden for en Bluetooth-rækkevidde på ca. 4 meter til cylinderen udendørs, enten ved at skrue det fast eller lime det fast. Klippepuderne er også inkluderet i leveringen. Vi ønsker jer rigtig meget sjov med Sequentry Easy.